Mit navn er Hassan Preisler, og min gæst i denne uge er Erling Jepsen. Velkommen til dig, Erling Jepsen. Tak skal du have da. Hvem er Erling? Ja, altså, jeg sidder her og kæmper lidt med søvn, for jeg synes, du har sådan en drevende stemme, altså. Er det pålagt? Altså, jeg kan forstå, at der var nogle piger, der synes, du havde en sexet stemme. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Nej. Og det er sådan lidt flæben, og så er du lige ved at græde hele tiden, eller hvad? Kan du ikke snakke helt normalt? Du må da kunne noget, altså. Er det sådan en strategi for dig? Der er noget med din stemme. Det er ligesom om du er ved at græde. Du sidder og kigger på mig med sådan nogle hundeøjne, og synes, nu skal jeg være helt ærlig. Ej, det her, jeg går simpelthen, fordi det her det er for kedeligt. Jeg har andre ting, jeg skal bruge min tid på. Undskyld, venner. Jeg kommer gerne og fortæller historier, og fortæller om ærlige ting, og snakker med andre, men det her det er simpelthen for kedeligt. Må jeg spørge om en ting mere, inden du går? Erling? Er du sikker på, at du har lyst til at gå? Erling? Ja. Han er nu udvandret, fordi han mente, at programmet her er for kedeligt.